Ejerforeningen består af 92 private lejligheder og 4 erhverv. Foreningen råder over 21 parkeringspladser, som fungerer efter første mølle-princip. Husets beboere kan afhente P-kort og gæstekort hos viceværten. Foreningen råder ligeledes over afløbslokale til beboernes cykler og knallerter. Foreningen har fælles vaskeri med 2 vaskemaskiner og 2 tørretumblere, som fungerer med moderne møntsystem. Prisen er 12 kroner for vaskemønter og 7 kroner for tørremønter. Mønterne købes hos viceværten. Foreningen råder også over 5 gæsteværelser, heriblandt 2 dobbeltværelser og 3 enkeltværelser. Prisen for et værelse er 125 kroner per nat per seng med linned. Medbringer man selv linned er prisen 75 kroner. Værelserne lejes gennem viceværten. Alle værelser har udsigt til fjorden. Der er til værelserne fælles bad og køkken på gangen. I hver opgang findes der en elevator, der lynhurtigt bringer dem sikkert op til deres lejlighed. Fra hver lejlighed i bygningen kan man nyde den fantastiske udsigt over blandt andet Limfjorden, Vesterbro og Vestbyen. Foreningen råder også over et festlokale, der er udstyret til 30 personer. Prisen for leje af lokalet er 350 kroner og lejes også igennem viceværten. Solnedgangen kan nydes ned over Limfjorden, som er på nærmeste nabo, mens mørket falder